Ærø kan være et af de steder, der viser vejen for fremtidens sundhedsvæsen. Ærø Kommune er nemlig langt fremme med telemedicinske løsninger. På grund af færgeturen til og fra Fyn kan en kort konsultation på for eksempel sygehuset i Odense tage en hel dag for Ærøboerne, men med telemedicinske løsninger kan borgerne spare meget tid. Ærø Kommune arbejder dels med telemedicinske hospicepladser på Ærø Sygehus, hvor patienter og personale kan få specialiseret rådgivning via videosamtaler med det palliative team på OUH. Dels med virtuel patientkonsultation, hvor patienten kan gennemføre en videokonsultation i eget hjem, og målet det første år er at erstatte 100 fysiske konsultationer med 100 virtuelle konsultationer. Begge projekter er netop blevet præsenteret for minister for offentlig innovation, Sophie Løhde, da hun forleden besøgte Ærø for at hente inspiration til regeringens kommende sammenhængsreform, som har til formål at skabe en mere tidssvarende offentlig sektor og bedre velfærd på tværs af sektorer. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.